Nej, Kleine. Er det fint lys? Det er gået til vores værbåd, det er jo den største af slagsen, men der kommer mange. Og så? Der kommer allerede igen her kl. 21 i TV-avisen. Kan du vise, at du kan sidde næsten, Kleines? Ja, du kan holde fast her. Jeg kan godt. Kleines, hvad for en dag er det så i dag? Det er jo dagen før dagen, hvor Kleines er 6 måneder gammel. Og hun har øvet sig, så hun er klar til at sidde op. Det går fornuftigt.